Jamen, hvad så med mor? Så kommer din mor op i himlen. Jamen, det bryder jeg mig slet ikke om. Lille pige, du ved ikke, hvad det er at have sin mor i himlen. Er det bedre end at have hende her på jorden? Det kan du da sige dig selv. Sikke noget vrøvl. Hvis vi kommer i fortræd, så har vi jo ingen mor til at passe på os. Det barn, der har sin mor i himlen, kan ingen gøre fortræd. Når ens mor er død, har man hende altid hos sig. Det har man da også, når hun lever. Ja, så har hun så meget andet at passe på. Nå ja, hun skal jo malke og skrubbe gulv og vaske op. Alt det er den døde fri for. Ja,